den er altså startet. Den er startet. Jeg kan jo ikke starte endnu. Den er startet. Vi skal sgu da også se porno. Nej tak. Men den er rød. Kom her. Du skal have den her trøje hernede. Ja, tag hunden. Ja, det bliver man. Så rocker og spasser. Lasse mands stue. Ah, nu vender den. Nå, der, så har vi æderrønner, der så bliver vi trumlet. Den kommer også helt herind også. Det gør den sgu da. Ja, tæt på den. Hallo, kom nu. Derovre. Jeg kommer aldrig ud i det vand. Jeg kommer aldrig ud i det vand. Vi skal hoppe i derfra. Altså, så betyder det snart, at jeg har hoppet. Jeg kan ikke hoppe op af. Trine! Tag den klat af min fod. Hvad står der? Det ved jeg sgu da ikke. Hvad giver det? En trøje plus en saks, det bliver en trøje uden. Shit, prøv lige mig lige film. Nej, det er sgu da ikke, hvad jeg snakker om. Kom nu! Jeg skal da være at gå ind i den dag, og jeg vil sige bare på. Så ligger vi derhen, det kan jeg godt fortælle jer. Det kan du godt fortælle dig. Hallo, nu er jeg filmet i en halv time, uden der skete noget. Nej, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke til at tage fra jer. 1, 2, 3, løb! Jeg skal også se. Det er koldt, det er sandt heroppe. Hallo, jeg tapper din telefon, så ikke snart de ryger ud i det der. Det har ikke været godt at kende jer. Vi ses måske. Jeg vil ikke. Skal. Hallo, nu er der gået 2 minutter. Bare tryk pause, mand. Jeg siger lige til mig lidt sammen. Jeg er også i gang med det. Hallo! Gider I godt lige... Jeg tager 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Kæmpe kommer til byen. Nej, kom væk! Det er jo så pisse varmt, det her, ikke også? Jo, det er meget heldigt. Hey, hvor står du stønner? Nej, fordi det er rigtig varmt, det her, ikke Så også? tag sgu da jeres håndklæder. Ja, kom med det håndklæde nu. Jeg gør det først, når jeg kommer derop. Ja, det var sæt mig sådan nogle store håndklæder, jeg Ja, tager med. kom med dem, mand. Jeg er bare arme, jeg skal ikke have det. Det der, det var også helt vildt. Hop i igen, Maja. Nej, der er vel, jeg for fanden. Okay, kram væk med det. Gør du væk? Det er godt. Kram det. Jeg går ud og hopper over bølger. Fryser I? Ja. Ej, Stine. Nej, Niklas. Jamen, skal du ikke have kram? Gør det bare. Kan du lukke røven, Nikolaj? Ellers så ryger du kraftedeme i vandet, mand.